træt af babyvaler, der kun må være våde. Sidste år der slog jeg også et smut forbi og slog ham knud, fordi jeg var så træt af de der bamser, som jeg selv skulle fylde i. Jeg så det slut på med ham der Knud og alle hans venner, for jeg er kameramanden, alle dyrebørns fjender. Jeg får tinnitus af alle de der dyrebørn, der skriger. I morgen tager jeg livet af en bengalsk tiger. En lille panda unge måtte undvære sin lunge, og nede i konterreden fandt jeg ikke remouladen. Så ikke mere Dumbo og Bambi ned i gården, når du først har spist min hjemmelavede morgenknæs i morgen. Velbekomme.